Hej og velkommen til Food Expo. Jeg hedder Tommy Jespersen og er en del af det danske kokkelandshold. Og vil lige præsentere nogle af de her forskellige kluder og servietter, som vi har fra Tork, og som vi bruger både på landsholdet og hjemme i min egen forretning. Så starter med den her op. Det er sådan en meget bomuldsrig klud. Der er ikke særlig meget papir i. Så det jeg egentlig bruger den til hjemme i min egen forretning, det er, at jeg pusser chokoladeform med den. De her krylform, som man stikker fyldt i chokolader i. Hvis nu man havde brugt papir til det, et af de andre produkter, eller som det her, sådan noget almindeligt papir, så ridser det chokoladeformene indeni. Sådan meget mikroskopiske ridser. Jo flere gange man bruger det, jo mere slip formen bliver, jo mindre blanke vil chokoladerne blive til sidst. Så derfor så bruger jeg den her meget bomuldsholdige klud til lige nøjagtigt det formål. Så er det den her over. Det er en, vi bruger rigtig meget af på kokkelandsholdet. Den ser sådan her ud og er en meget kraftig klud. Den går ikke så nemt i stykker, og selvom den bliver våd, så den falder ikke fra hinanden og sidder ikke rigtig fast i fisken. Så er det fødevaregodkendt. I modsætning til f.eks. viskestykker. Så alle de her pesticider, der kommer i, hver gang man vasker et viskestykke, det trækker jo ligesom ind i maden, og det er der ikke noget af i det her. Det er fødevaregodkendt, og så suger det ekstremt meget. Så det vi egentlig bruger den mest til, det er drypbakker, når vi for eksempel er i konkurrencer. Så folder vi den op og lægger den over på en lille gastrobak. Når vi så skærer kød eller grøntsager eller hvad som helst, der afgiver væsker under konkurrencen, så lægger vi det her over på, så drypper det af, og så er det klar til at blive lagt på tallerkenen. Derudover så bruger vi det også til under preppen. Når for eksempel vi filterer fisk, og så lægger det her over på og lader det dryppe af, fordi den suger så meget, så ejer den sig rigtig godt til det. Så er det de blå klude herovre. Det er sådan en, jeg vil egentlig kalde det lidt for universalkluden, den man kender fra de fleste køkkener. Når man tager den i brug første gang, så føles den en lille smule mindre i hånden, og den kræver en lille smule tilvænning. Men den suger altså langt bedre end de almindelige klude. Den indeholder ekstremt meget vand, når man har fyldt den op. Når man så har vendet sig til den, og man begynder at arbejde med de andre klude igen, så føles de faktisk sådan lidt store og klodsede i hænderne. Den bruger vi også rigtig meget, når vi er i konkurrence. Så er der spanden herover, som er en spand, hvor der ligesom kommer sådan ruller her i, med helt tørt papir. Så kan man tilsætte det, man har lyst til. Og det, vi bruger den til på landsholdet, der tilsætter vi hospitalsprit og bruger den som kantklude. Så kan man trække sådan en op under konkurrencen, og så er den ligesom bedet med hospitalsprit. Så hvis man spilder lidt sauce på tallerkenen, så bruger vi den til ligesom at tørre kanterne af. Og når vi så bruger hospitalsprit, så kommer der slet ikke nogen striber på tallerkenen, uanset hvor blanke det er. Og så lige et produkt mere, som vi bruger en hel del af også. Det er kluden eller servietterne heroverfra. Dem bruger vi til, vi vrider dem op og lægger dem i bunden af bakker, til når for eksempel vi arbejder med urter eller salater. Så skyller vi vores salater og urter, lægger ovenpå igen, og så en ny våd klud på toppen igen. Så holder det så meget bedre.